Først skal vi med politiet på arbejde. Julen er en af de travleste tider med spritkontrol og bileftersyn. I sidste uge var turen kommet til Ishøj. Det er onsdag eftermiddag. Klokken er cirka 1:15. Glostrup politis færdselsafdeling er gået i stilling på parkeringspladsen ved Red & Yellow-grillen på Gamle Køge Landevej. Formålet er at tjekke spritbilister. Mette Wittendorf, man kan godt undre sig over, at de laver spritrazier her klokken 1 en onsdag eftermiddag. Hvorfor gør I det? Ja, det kan godt lyde lidt mærkeligt også, fordi man regner med, de fleste det er om fredagen, om lørdagen, om aftenen. Men det gør vi, fordi folk de skal ikke vide sig for sikre. Og så fordi vi egentlig har mange, der også kører til daglig, og som vi egentlig også kender. Og der er så mange af de her arbejdere, der kører rundt også, der får et par øl. Og det kan både være til frokost og til fyreaften, så der er nogen at tage hele tiden. Har du noget spiritus i dag? Nej. Nej. Har du noget imod lige at prøve at medvirke snalkotest her? Nej, det er jo. Har du prøvet det før? Nej, det har jeg ikke. Der er lidt modstand i apparatet, så der skal sådan blæse en ret godt til. Så det pustes til? Ja. Okay. Og du puster bare ind, til jeg siger, du skal holde. Det er ordentligt. Så du tager en ordentlig, suger ordentligt ind, og så rigtig godt puste igennem. Ja, mere. Ja, det er fint. Tak for det. Så skal der lige give resultat nu her lige om lidt. Ja, det er helt i orden, der er ikke. Der var ikke noget. Nej, du kan fortsætte på arbejde. Tak skal du have. Godt, fortsæt god dag. I måde. Spritbilister, er det et stigende tal, eller er det vigende? Det er desværre stigende, må vi sige. Sidste år synes vi egentlig, at kampagnerne hjalp utrolig godt, specielt op til jul. Men vi har jo haft kraftige nedskæringer ved politiet. Og det har så gjort, at vi ikke er så synlige i gadebilledet, og folk tror måske, at det er lidt nemmere at komme igennem, og det er det jo så også indimellem. Men vi får jo stadigvæk taget folk. Nu har vi stået her en god halv times tid, og vi har set ca. 100 biler, der deromkring bliver stoppet. Har der været gevinst i det? Ja, der har været et par enkelte stykker. Det har ikke været det helt store i dag, men der har været et par stykker, ja. Jeg ved, at tallene for spritbilister i Glostrup politikreds i hele 98 var 198, og I allerede nu har taget 270. Betyder de tal, at I bliver mere synlige i gadebilledet her op til jul det sidste stykke tid? Ja, det gør det i hvert fald. Altså, vi kører næsten udelukkende nu på det, vi kalder paragraf 53 eftersyn, og det er spritbilisterne. Og der gør vi så det, når vi kommer ud og holder en ret, hvor vi er samlet alle sammen, ligesom i dag her, at så er det om at få så mange biler igennem som muligt. Så vi skriver ikke alle de her småforseelser, som vi måske plejer at tage med. Det er med at få nogle køretøjer igennem, og så få tjekket for spiritus hovedsageligt. Så konklusionen det er på det, man skal ikke vide sig sikker på noget tidspunkt? Det skal man ikke, nej. Det gik jo godt. Ja. Hvordan har det med, at politiet sådan holder razzia som det her? Jeg synes, det er flot. Det generer ikke at blive forstyrret i øjeblik her? Overhovedet ikke. Fordi jeg har en datter, der blev slået ihjel i en bilulykke for 7 år siden. Så mig passer det fint. Tak skal I have. God tur. Jo, tak for det. Kort efter, at vi var færdige med vores optagelser, flyttede politiet til et nyt sted i politikredsen. Dagens samlede udbytte blev 17 rapporter. De to af dem var spritbilister. Det er ikke alene antallet af spritbilister, der er steget i politikredsen. Antallet af bilister uden, som det hedder, erhvervet kørekort, steg fra 404 til 408 på bare et år. Antallet af bilister, der kørte, selvom kørekortet var taget, er steget fra 143 til 156.